bliver fandme nødt til. Ja, men what? Noget helt Så gør det næste ned. Det er ikke langt. Hvad? Det er ikke langt ud. Og det var sidste uge, du ville. Nej, det gjort noget. Så jeg synes ikke, du skal optage film. Why not? Gør det nu. Jeg synes så... Imens vi sidder og snakker om pæk. Skal vi lige have et billede her? Organisten. Det er jo ikke et billede. Onanisten. Jeg troede det er onanisten, er det ikke? Ja. Onani, det er en god ting. Ja, jeg ved ikke, jeg er bare træt af det. Så var Kjell ikke, så der var ikke helt sådan en dildo, og nu var helt voksen. Så er der lavet det lige. Ja. Du må se, de går op for sådan en triplorgasme. Sådan er jeg, man. Vi kan bare komme på en gang, så det bare... Ja. Ja, du kan bare lære Olde at få gråsmer hele tiden. Nej. Jo. Det er det, som manden. Jo. Det er så det program der. Ja, det er program. Du træner den der, din pik der. Du kan simpelthen lægge en klud på, og så kan du træne med løften. Og hvis du træner hver dag, og der var en, der gjorde, han gjorde det i 2 måneder. Han kunne holde så længere, og når han kom, så kom han ikke, sprøjte han ikke i starten. Så kunne han holde tilbage, og så kommer han 4 slag ved gasmen. Du kan gøre flere gange, før han kom. Øvelser mester!